B93 TV byder velkommen til Boldklubben Frems idrætsanlæg, hvor vi i dag skal være vidne til en stor historisk begivenhed i B93 historie. I England har man Peter Shilton, der har landskampsrekord med 125 landskampe for England. Derudover har han spillet 1005 ligakampe for berømte klubber som Stoke City, Leicester City og Nottingham Forest. Men i B93 har vi en klubmand, der har spillet 1000 kampe for B93 på forskellige hold netop i dag. I perioden fra 1956 til 2011. B93 TV siger et stort tillykke til Palle Banks Jørgensen. Og vi har her en af dagens modstandere, nemlig John Gerlew, som vil fortælle os lidt om, hvorfor Palle Banks Jørgensen er så utrolig svær at spille imod. Hvad siger du, John? Ja, det er han, fordi han tager jo alt, hvad der kommer ind for rammen der. Og altså selv nede i krogen, ikke, hvor vi normalt dem, vi spiller mod, altså de her lidt ældre, ikke, der kan man jo godt, hvis man spiller dem i hjørnerne for mål, ikke? Men Palle der, han napper alt, hvad der er. Og nu har han været i træningslejr, er du klar over det? Nej, det vidste jeg. Ja, det har han faktisk heroppe til kampen, så det bliver nok lidt af en overraskelse for jer. Vi siger tak til John. Ja, det er ondt. Okay. Flemming Skilber. Ja, alle sammen her så? Hej, Bent. Ja, vi er alle sammen. Du starter bare. Vi er i gang. Smig nu for helvede. På B93 fodboldbestyrelsens vegne har jeg hermed fornøjelsen at overrække en lille riddergave til Palle Banks Jørgensen, som har fortalt os, at han i dag spiller kamp nummer 1000 for B93. Og derfor synes vi, at vi skal give ham en hånd, og på B93 fodboldbestyrelsens vegne, hjerteligt tillykke. Du får lige en pose for det. Er det en kunstig? Tillykke med det! Kroppen af! Palle, der gav sig selv tilnavnet Banks efter sin berømte straffesparksredning i 1972 i pokalkamp mod Fremad Amager, som B93 vandt med 3-2, har forberedt sig grundigt op til dagens opgør. Sammen med sin nære ven Finn Ludo Jensen har han været på træningslejr i Sicilien, og her har de blandt andet indøvet Palles eneste svaghed, skud på mål. Palle opnåede sin eneste repræsentative kamp som 43 år i 1989. I anledning af DBU's 100-års jubilæum skulle unionerne spille veteranfodbold med hinanden, og i finalen i den daværende idrætspark blev det til et nederlag på 1-3 mod det fynske veteranhold. Palle har ikke selv fortalt, hvordan de der fynboer kunne score de 3 mål. Palle har igennem adskillige kampe holdt buret rent, men det er ikke den eneste interesse, han har for rengøring. På klubbens anlæg fandt vores fotograf ham en tidlig julidag i færd med at ordne klubbens plantekummer. Arbejdet blev udført med stor præcision med en ukrudtsfjerner i den ene hånd og den uundværlige smøg i den anden. For den præstation fik han en kort overgang tilnavnet Palle Ryge, men tilnavnet har han haft en del af. Selv ynder han at kalde målmænd for fluefangere. Offside. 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 Vi kan se på Palle Banks Jørgensen, at en scoring, det er altid noget, der tager hårdt på ham. Og nu må vi se, om ikke lige han kan få sit gamle humør tilbage, fordi det der, det var vist nok lidt af en skuffelse. Fremragende redning af Palle Banks. Og du har overtaget spillet. Det var hurtigt der på aftrækningen. Så skulle han have lånt den, jo. Godt indgreb der af Palle Banks, trods sol i ansigtet. Utrolig spiller med en utrolig autoritet i øjeblikket.
Det er ellers sjældent, at jubilarer spiller gode kampe, men Palle Bangs Jørgensen har tænkt sig at gøre den her kamp til en afvigelse fra den kedelige myte, der er omkring jubilarer og deres kampe. Med 2 gode indgreb på 2 minutter ser det ud som om, at vejen er banet for en god B93-indsats. Og så samtidig med, at det retter lidt op på det lidt uheldige mål, som vi faktisk mener burde være underkendt for offside. Og det er der som bekendt ikke noget, der hedder i 7-mands fodbold. Sådan, udmærket spillet. Men der kommer bolden ind over. Så skal vi have forsvaret på plads. Frem er kommet foran med 2-1 midt i første halvleg. Og Palle Bangs må den tunge vej ind i målet og hente bolden ud for anden gang. Jeg synes, at B93 er blevet specielt god til at samle anden bolden op og til at lave genpres. Det er et utroligt godt genpres, har jeg lagt mærke til. Eller også har jeg fået solen i øjnene. Hvad mener du om jubilarens indsats? Jamen, den har været lidt tvingende. Altså, naturligvis, når man har spillet 1000 kampe, så vil man jo nok i sådan en situation, hvor man ser, at der er kamera på, så vil man nok være tynget lidt af nerver. Ja, der er hjørnespark til frem. Fremragende redning af Palle Bangs. Hører det ikke til sjældenhederne, at Palle Bangs ikke har haft en cigaret i hånden i et kvarters tid? Det er faktisk sket det, at man i det internationale fodboldforbund, UEFA, har haft sagen oppe, og man har faktisk påtalt, at han har stået og røget under kampen. Så han er blevet truet med udelukkelse, hvis han fortsætter med den slags, der ikke pynter på en fodboldbane. Så fremmerne i angreb. Det kan udvikle sig til at blive farligt. Den kommer ind og fantastisk grebet ind af Palle Bangs. Selv Torben Klarskov er vild af begejstring. Karrieren slutter jo ikke her ved de 1000 kampe. Altså, så vidt jeg kan se på det, så går han efter Peter Shiltons rekord, som jo er 1005. Så, det er det næste delmål. Ja, det tror jeg er det næste delmål. Og så er det jo sådan, at Palle er jo også kendt for at være glad for blomster, han er glad for champagne og sådan noget, så må det ikke han ligesom satser på, at der skulle blive en anden lejlighed end lige den her. Din opfattelse af første halvleg? Vi lige på en kort. Har du også? Øjeblik. Ja. Alle 4 mål i første halvleg. Det var ikke helt efter beregningen. Nej, det var det sgu ikke. Det er godt nok tophold. Det var, de har 3-4 gode angriber. Det glemmer vi altså.